Hej. Hej Bob. Mig og Bob, vi følges nogle gange i skole. Og nu går vi. Ja, og går, det er simpelthen sådan, at du skal gå i skole i morgen, og så hedder det simpelthen i nutid, det hedder det. Jeg går i skole, og til sidst hedder det, jeg gik i skole i går. Nu løber han selv, mand. Og løb, det er simpelthen, at jeg løb i skole, og så hedder det, jeg løber i skole. Og til sidst i går, der løb jeg simpelthen i skole.